Hello. Ja, er vi ved at være klar i teknikken? Det er godt. Jamen, så må jeg have fornøjelsen af at byde jer hjertelig velkommen til aftens foredrag, som jeg har kaldt Egypten, den første tid. Og alt det her med Egypten, det er noget, som jeg har været interesseret i hele livet faktisk, og prøvet at følge godt med. I mit barndomshjem, der blev det ikke snakket meget om religion, men til gengæld var der nogle rigtig gode bøger på hylderne. Noget fra de indiske veder og urbaniserede, og også noget med Egypten. Og det har jeg fra min far, som sidder der. Og det er sådan en interesse, vi har delt hele livet faktisk, at studere det med Egypten. Vi var sammen, dengang han blev 70, der, for 10 år siden, der tog vi ned til Egypten sammen med familien, og, hvor jeg kunne vise dem lidt rundt. Jeg havde også læst religionshistorie, og så havde jeg sidefag som oldegyptisk sprog. Så jeg har sådan været lidt, det har jeg selvfølgelig glemt alt om nu, men der var en tid, hvor jeg dykkede rigtig meget ned i det her med Egypten. Men i aften, der ja, selvfølgelig hovedsageligt Egypten, vi skal snakke om, men Martinus har jo snakket om de her tre store begivenheder i menneskehedens historie. Pyramidebegivenheden, Mosesbegivenheden og Kristusbegivenheden. Så jeg prøver ligesom at runde det lidt af med at have lidt tid til at komme ind på Mosesbegivenheden og Kristusbegivenheden. Og det kan forekomme lidt mærkeligt, fordi der har jo været mange højkulturer, bare når vi ser til Indien, altså hvor vi har en næsten fuldt udviklet kosmologi på højde med Martinus' og andre steder, og Egypten selvfølgelig, selvom det bliver så gammelt, at det er svært at forstå kosmologien efterhånden, og svært at tyde den. Så mener altså Martinus, at de her tre begivenheder, og Moses' begivenhed og Kristus' begivenhed, har haft så afgørende betydning i menneskehedens historie, at han nævner de her tre som virkelig skelsættende ud over andre begivenheder. Nå, jeg kan bruge den her. Og det drejer sig jo om verdensgenløsningsprincippet, hvor Martinus taler om, at der er så et forsyn, at en samling eller organer, kosmisk bevidste væsener, som er kommet hertil og ligesom inkarneret ind i jordklodens organisme, som har sørget for at vejlede menneskeheden på det tidspunkt, hvor de så blev udviklet nok til at begynde at tage imod en højere udvikling eller uddannelse, undervisning. Og han skriver her i artikelsamlingen, religioner, sekter, hellige skrifter, præster, profeter og verdensgenløsere er alle udslag af et guddommeligt faderprincip, af en guddommelig forsorg og pleje for den endnu udvidende og famlende barnlige menneskehed. Og dette forsyn, denne samling af de her kosmisk bevidste væsener, skriver han, det danner det højeste organ for direkte bevidsthedsmæssig vekselvirkning mellem Gud og jordens menneskehed. Det er dette organ, der leder verdensgenløsningen. Det er dette organ, der styrer og leder hele menneskehedens religiøse liv. Det står bagved alle sekter og samfund. Det står bagved al kulturskabelse, kunst og videnskab. Så det er det her organ, som virkelig er bagved al kulturskabelse. Det jo har inspireret mennesker, og nogle af dem har sågar inkarneret på jordkloden, når der skulle ske ekstra store kulturomvæltninger, kan man sige. Og vi skal tilbage og snakke rigtig meget om pyramiderne og den tid i Egypten, hvor det hele startede. Fordi ifølge Martinus, så starter det her, den her verdensgenløsning altså først for ca. 90.000 år siden, hvor han mener, altså, at menneskene på det tidspunkt var sådan set meget primitive, altså nærmest naturmennesker, primitive dyremennesker kalder han dem et sted. Men der har vel alligevel været nogle mennesker, som var kommet lidt længere, som var klar til at tage imod det her budskab, og som man kunne ligesom de her kosmiske væsener, der inkarnerede og byggede pyramiderne, at de kunne bygge videre på de her mennesker, som var kommet lidt længere, og lave den her kultur, som så opstod omkring det egyptiske. Og han skriver her i artiklen, julesamling, jule,
stemning. At denne vældige fødsel af det guddommelige princip begyndte for ca. 90.000 år siden, da menneskeheden blev befrugtet af nogle store væsener, som inkarnerede på jorden. De nedlagde også grundprincipperne for hele den materielle videnskab i pyramiderne i Egypten. Det skal jeg ikke komme ind på, men det var en fødsel, hvor de første menneskelige tilstande blev født på jordkloden. Dengang var menneskene slags dyremennesker, men nogle var dog så modne, at man kunne begynde at indvirke på dem, så humaniteten kunne begynde at vokse frem. Og jeg har delt den her første afdeling, altså det her omkring pyramidebegivenheden, det har jeg delt op i 4 afsnit, altså pyramidernes alder og tilblivelse, pyramidernes funktion, pyramidernes symbolik og matematiske principper, og så har jeg et afsnit, som hedder Når stenene taler. Først vil jeg lige vise jer lidt billeder, fordi der er sikkert nogen af jer, som ikke har været ned i Egypten og ligesom oplevet ved selvsyn, hvor storslået de her bygningsværker er, og hvor store de er. Og virkelig, altså, hvordan man kan forestille sig i gamle dage, hvordan det har virket på de her primitive menneskers følelsesliv. Så stort er det. Får I bare hurtigt nogle billeder her. Så det er kæmpestort. Vi kan se de her 3 pyramider. Vi kan se Keops-pyramiden her, og de andre 3 her bagefter. Og det er altså størrelsen på stenene. Så mange er, så de regulære sten, de er nu med 2 ton, men der findes også sten, som er ufattelig store. 20 ton og 100 ton. Det er den gamle indgang til pyramiden. Og sådan er der nogen, der har forestillet sig kunstner. Martinus snakker om, at der har været en guldbeklat kappe oven på pyramiden. Så sådan er der nogen, der har forestillet sig det. Og så skulle det gerne komme. Det gør det ikke. Sådan, så skulle den komme. Det er sådan et lille film, som viser lidt sådan over området. Og vi er så næsten nede ved Sfinksen og ligesom se op til pyramiden. I kan se Sfinksen der. Der har jeg Sfinksen, og der har jeg den store Keops-pyramide og Kefren ved siden af. Det er så storslået at stå dernede, og man føler sig helt lille at stå foran de pyramider der. Ja, så tror jeg, den er ved at være færdig. Det er så den oprindelige indgang deroppe. Der var nogle araber, som ikke kunne finde den, så de gravede et hul ind, 30-40 meter ind, indtil de støtte på den rigtige indgang. Sådan der, nu tror jeg, jeg skal videre. Sådan der. Når man som jeg sagde, så snakker altså Martinus om de her 90.000 år. Det kan jo virke fuldstændig bizart på folk, der er bare en lille smule videnskabeligt indstillet. Og ekotologerne, de snakker jo om, at pyramiderne er bygget for 4.500 år siden. Men der får Martinus også støtte af teosofien, Blavatsky for eksempel, som nævner at den her høje alder, og andre, Ledbetter, nogle okkulte mennesker. Og jeg har ikke så meget tid til at gå ind i selve mytologien, selve ligesom ideologien i det gamle Egypten, som er i sig selv ufattelig spændende. Altså Horus og Osiris, som på mange måder symboliserer hele genfødselsprincippet og kredsløbsprincippet og alle de her guder, som symboliserer forskellige kosmiske ting. Men jeg kan anbefale, at der er en dansker, som Erik Ansvang og Tore Lund Møllerup, som har skrevet en formidabel bog om pyramide, gåde og tempelmysterier. Og han har rodet i teosofien, hvor han faktisk gennemgår alle de her ting om den her symbolik. Så den er meget anbefalelsesværdig. Så Martinus er ikke ene om at hævde den her høje alder. Og hvis vi kigger på de oldtidens historikere, altså specielt Herodot, som var jo i Egypten ca. 500 år før Kristi fødsel, og han rejste jo rundt og fik private samtaler med de egyptiske præster, og så masser af ting også,
Og han er meget god til at skille op i de her rejsebeskrivelser fra Egypten. Altså skille med det, han får fortalt, og det han i virkeligheden altså ser selv. Men han er den eneste faktisk, der nævner, ligesom han snakker om den her Keops, og det er Keops, der har bygget pyramiderne. Og der er, det er faktisk ikke andre historiske kilder, der kan bekræfte det. Godt nok findes der op under, det kan jeg vise et billede af senere, et lille karturs helt øverst op i pyramiden med Khufus navn eller Keops navn. Men det bekræfter sådan set ikke noget. Alle de andre historikere, for eksempel Plutark og Strabo og Siculus, de sætter pyramidebyggeren i forbindelse med, de kalder ham Saurit. Og det er faktisk den person, som hebraerne kaldte Enoch, som er efter alt at dømme den samme person som Thot eller Tehudi hos grækerne, Hermes og Merkur hos romerne. Og det har været en stor verdenslærer, Thot eller Tehudi, som Bibelen kalder altså Enoch. Meget sandsynligt, at det er de samme personer. Og Enoch eller Thot, det er sådan en person, som er oppe i 7 generationer, som bliver ridset op i Bibelen, inden den store flod. Så hele den genealogi, der bliver ridset op i Bibelen, der er jo den første lange genealogi, det er altså personer, som er født inden den store flod. Det skal jeg komme lidt nærmere ind på senere. Og andre, som kommer senere, altså de arabiske historikere, for eksempel Masudi og Makrisi, de snakker om den her Saurit eller Enoch, og netop har efter gamle kilder, at pyramiderne blev bygget før den store flod. Og vi har nogle gamle egyptiske legender, som fortæller, at deres land er grundlagt af åndelige skikkelser fra tidløse tiders begyndelse, og fortæller om en fjern fortid, hvor guderne vandrede på jorden. Og vi har også Turin, kongelisten, som beretter om, den er lidt sjov den her pil, som beretter om guders og halvguders kongedømmer ca. 25.000 år tilbage i tiden, altså før historisk dynastisk tid, og nævner for eksempel Thoth eller Tehudi som en konge, som havde regeringstid på ca. 7.000 år. Og blandt de her historikere, der har Herodot faktisk også snakker om, at præsterne har fortalt om, at det var 17.000 år siden, det var de sidste halvguder regerede i Egypten. Og Manetho, det var ham, som sådan set satte sammen på et tidspunkt den egyptiske kronologi. En egyptisk præst, han beretter også om guder og halvguder, der regerede i 24.000 år. Og man regner med, at alle de her gamle historikere, de havde jo adgang til de her gamle kilder, som så senere, mange af de senere kilder brændte jo, når biblioteket i Alexandria brændte, desværre. Men der har jo sikkert været mening med det, at mange af de her gamle ting skulle forsvinde, sådan at den her materialistiske udvikling og individualitetsudvikling kunne komme i gang. Jeg nævnte lige Siculus. Og det var en græsk historiker, som ofte rejste i Egypten for at samle historisk materiale. Og han skriver blandt andet i Bibliotheker Historiker, at de egyptiske præster beregner Egyptens historie fra en tid med solen, som hersker til Alexander den Stores fald. Og det når frem til ca. 23.000 år. Og Solon, den berømte græske statsmand, som var i familie med Platon. Det er jo derfor, at Platon har sine beretninger om Atlantis, som blev fortalt til Solon, når han besøgte Egypten. Der fik han at vide, at solen har 3 gange befundet sig i den samme stilling i jomfruens tegn. 3. gang denne himmelske stilling viste sig. Altså 3. gang den viste sig, ja. Med præcisionen, så giver det jo ca. 90.000 år. Og nu er der sikkert nogen, der ryster lidt på hovedet. Hvad er præcisionen? Det skal jeg prøve at forklare. Og nu vil jeg ikke gøre mig så kyndig, men det er en zodiac, en gammel zodiac fra templet i Dendera. Og der er mange, som er specialister i det her, som mener, at kunne påvise, at det er 90.000 år. Jeg forstår ikke helt, hvordan det gør det, for i virkeligheden
så er en omgang, astronomisk omgang, er jo netop den her præcision, altså 26.000 år. Men der mener de, at jeg kunne læse ud af det her, at det har gået rundt, altså tre gange. Og det er jo sådan, at det skulle jeg måske, nu har jeg taget sådan en et rekvisite med. Det er jo sådan, at jordkloden, det drejer selvfølgelig rundt om solen en gang om året. Men samtidig så drejer jordkloden en gang i døgnet rundt om sig selv. Og det gør den selvfølgelig, den har jo aksehældning. Så den drejer om sig selv en gang i døgnet og så omkring solen. Men der er sådan en tredje bevægelse. Og hvis vi forestiller os, at den vender sådan her. Og så har den faktisk sådan en snurtopsbevægelse. Og den her snurtopsbevægelse, det er jo præcision. Det tager faktisk omkring de der 26.000 år. Og det er, skal vi lige se. Det er de år, som det tager at gå faktisk går rundt om hele stjernehimmelen, alle går rundt om alle stjernetegnene. Det var faktisk en film det der, men den virker så ikke. Så præcisionen er omtrent 25.920 år, og det virker sådan efter alt at dømme, at egypterne faktisk har kendt til det her. Og de har snakket om ligesom at de har havde kendskab til tre gange den her præcisionsomkreds, og så lidt mere til. Så det kommer til at passe med omkring det der 90.000 år, hvis vi kan stole på de kilder der. Og der var mange, som har skrevet om pyramiderne, altså de sidste 100 år, der var der mange egyptologer og også folk, der har været lidt mere alternative, som har skrevet en masse om pyramiderne. Men i 80'erne så begyndte der at ske noget nyt. Så var der nogle forfattere, for eksempel Robert Boval, sammen med Adrian Gilbert, som skrev den her bog, The Orient Mystery, hvor han ligesom viser, hvordan pyramiderne efter alt at dømme er bygget efter Orions stjernebillede. Altså, hvor man har den her idé med at placere himlen på jordkloden. Den findes for eksempel også hos Eliade i Den Evige Tilbagekomst, så vidt jeg husker, den hedder. Så det er ikke helt nye idéer, at man ligesom har den forestilling, at oldtidskulturen har forsøgt at afbilde himlen på jorden. Og så har vi også en, som har været meget toneangivende, Graham Hancock, som har skrevet en del bøger, hvor han så kommer lidt ind på den her alder. Og de alders bestemmer det så til 12.500 år. Det skal jeg lige forklare lige om lidt, hvorfor. Det er altså den her idé, at man kan se, at pyramiderne, de svarer fuldstændig til Orions bælte. Og Mælkevejen passer fuldstændig til hvad hedder det, Nilen. Og det er et perfekt match, sådan som det står på himlen for ca. 12.500 år siden. Og man kan også se, at de her luftkanaler i pyramiderne, de vender sig imod bestemte stjerner, og Sirius og Osiris, som var, altså Osiris var jo afbildet i Orion stjernebilledet, og så Ursa Minor og Tuban her på den anden side. Så det er ufattelig meget astronomi hele vejen igennem. Og nu tager jeg en lille afstikker her, fordi hvis man besøger alle templerne i Egypten, så er det mange, altså de fleste er bygget sådan, at man kan se for eksempel det store tempel i Karnak. Så er det en gang om året, så står solen lige op. Jeg mener, det er, når Sirius stjerne kommer op. Så ser man efter hele gangen, så ser man solen komme op. Og også Abu Simbel lidt længere sydpå i Aswan. Der har man bygget det sådan, at der er jo et kæmpe tempel, som går langt, langt ind i klippevæggen. Og allerinderst inde er der et lille kammer med fire guder. Men på en dag om året, så skinner solen hele vejen ind og oplyser guden Ptah. Så de har været utrolig dygtige til alt det her med matematik og astronomi. Og, ligesom, og som Martinus er inde på, det er jo en kosmisk hilsen til det fremtidige menneskehed, når vi begynder at få lidt fattige evner til at forstå, hvad de har haft gang i dernede. Sfinksen, og det er jo lidt det her, de her to forfattere har været inde på, at Sfinksen faktisk...
hver 26.000 år, så vender den faktisk op, så kigger den direkte imod sit eget billede på himlen. Og det sker det sidst for 12.500 år siden, hvor den kigger mod løvens tegn ved forårsjævndøgn. Og hvis man bakker det med præcision, bakker den cirkel tre gange, som der bliver antydet med præcisionen, så får vi altså faktisk det her cirka 90.000 år. Bare til at vise, altså efterhånden her for nylig, for ikke så mange år siden, begynder man selvfølgelig at være opmærksom på de her gamle kulturer. Nu tænker man meget på grund af de her forfattere, altså på 12.500 år siden. For eksempel Gobi Glitabi, som han har fundet, som er 11.000 år gammel megalitisk bygningsværk i Tyrkiet. Og her har vi Baalbek i Libanon, hvor vi har store udhyggede sten, som er fra 1.000 op til 1.600 ton. Og her for eksempel i det gamle Jupiter-tempel, hvor man kan se, at de ligger faktisk under i fundamentet. 1.000 ton, og en af dem er 1.600 ton, så vidt jeg kan huske. Altså, hvordan i alverden kan man forestille sig, at de har løftet, man kan så altså svært ved at løfte det i dag. Sådan en kæmpe, kæmpe sten. Så det er jo sandsynligvis alt sammen noget, som går tilbage, altså før den her syndflod. Og vi har jo fra Bibelen og Enoks bog, for eksempel i Enoks bog har vi det her med, at vogterne kom og lærte menneskene kundskaber og færdigheder, og havde samkvem med menneskenes døtre og fødte Nefilim. Det er altså, det har afkom, og det har man gerne historisk oversat som giganter eller store mennesker. Det behøver det ikke nødvendigvis at betyde. Men vi har altså i Genesis selvfølgelig myten om syndfloden, og menneskene var begyndt at være lidt uartige, og så bestemte Gud sig for at komme med en stor syndflod. Behøver ikke at tage det hele med her. Men Herren sagde, at menneskens ondskab tog til på jorden, og at deres hjerters higen og trætten kun var ond dagen lang. Der angrede Herren, at han havde gjort menneskene på jorden, og det skar ham i hjertet. Og Herren sagde, jeg vil udslette menneskene, som jeg har skabt, og jordens flade, både mennesker, kvæg, kryb, himlens fugle, det jeg angrer, at jeg gjorde dem. Og den her begivenhed, det her syndflod, det har efter alt at dømme, cirka 12.500 gammel. Og det er Graham Hancock, som har været mest fortaler for at have undersøgt den her teori ret meget, at der faktisk kom en meteoritnedslag for cirka det der 12.500 år siden. Og man har fundet nu for nylig faktisk et krater på Grønland, og muligvis andre steder, for det der også savner om, at der har slået ned i iskappen på over Nordamerika. Og det er jo på den tid, hvor istiden faktisk er begyndt at trække sig lidt tilbage. Istiden er begyndt at, ligesom isen i Europa, det er begyndt at trække sig op. Men så pludselig kommer det den her begivenhed, som man kalder den yngre drejers periode, hvor det bliver rigtig meget koldt på et splitsekund i 1.000 år. Hvor der fryser til i 1.000 år. Og efter det begynder det så at tø op igen. Hvor man fik pludselig temperaturforhold, fald over store dele af kloden, og perioden varede formentlig mellem 10.900 og 9.600, så cirka 1.000 år. Så de har fokuseret meget på den her begivenhed, altså de her alternative forskere, som har forsket i Egyptens alder og syndfloden og alt det her. Og man kan selvfølgelig finde, det er for eksempel en gammel, efter alt at dømme, gammel tempel eller ruinby uden for kysten af Japan. Der er et gammelt tempel uden for Indien på ret stor dybde. Og så har vi, det kan jeg ikke huske, uden for Grækenland, tror jeg. Men sagen er, altså lige når den her begivenhed skete, så skete der jo voldsomt vandniveauet steg ret meget. Og der er ingen, der ved nøjagtigt, men sådan meget, og så fra en dag til en anden, så steg det måske 20, 30, 40 meter. Og så de kommende tusinder af år, så steg det faktisk mere og mere, sådan at det steg op til de 150 meter. Det er faktisk ikke så mange tusinder år, måske 6, 7, 8 tusind år, der kunne man gå barfodet over til England fra Danmark. Så hele geologien ligesom har ændret sig rigtig meget.
Men efter alt at dømme, så har den her store begivenhed, som har faktisk udslettet vores historiske hukommelse, den har så sket for 12.500 år siden. Og vi kan se det også på blandt andet Sfinksen, altså det her man kalder vanderosion. Er der nogle alternative forskere, som mener, at det er meget typisk for vanderosion. Og så kommer jeg til det her, som jeg har kaldt pyramidernes funktion, indvielse. Martinus har jo været inde på, og teosofferne blandt andre, og nogle okkultister og rosenkrøjserne og så videre, har jo snakket meget om det her, at mange af de her anlæg, deres primære funktion var faktisk at indvie de her mennesker. Og Martinus snakker jo om, at det har været en slags kunstig bevidsthedsekspansion, fordi dengang, så var det jo ikke måske så udviklet de her mennesker, som de her kosmiske bevidste væsener kom og mødte, og senere hen selvfølgelig op i historien, som vi ikke kender noget til, fordi vi har ikke nogen rigtige kilder til det. Men de mennesker, som var bedst egnede til det, de fik så lov til at gå igennem sådan en indvielse. Og jeg læser herop fra, jeg har et citat, som kommer fra Martinus' erindringer. Men præcis samme citat har vi også i en artikel, som hedder Den store pyramides hemmelighed af Carl V. Hansen i Kosmos fra 1950. Så det ser ud til, at den gode Sam Singlersen har ligesom tilføjet det her stykke i Martinus' erindringer, fordi det findes jo ikke på det bånd, Martinus selv. Men jeg vil våge den påstand, at Sam Singlersen nok ikke havde taget det citat med, hvis ikke Carl V. Hansen og ham selv ligesom havde forstået af Martinus, at det var nogenlunde sådan, det havde sket. Men det er åbenbart Carl V. Hansen, som har skrevet det her. Og Martinus har givetvis altså kendt til det, vil jeg gå ud fra. Det kan man så være enig eller uenig i. Og citatet lyder, når kandidaten til indvielsen efter mange vanskeligheder og farer i de lavere underjordiske gange og huler, endelig var nået til dronningekammeret. Jeg viser lige internt billeder af pyramiden lige om lidt, så vi kan se, hvor det er hen. Og havde gennemgået indvielserne her, kunne han stige op til kongekammeret, hvor den store afgørende prøve ventede ham. Han blev lagt i stenkisten og ved hjælp af magiske og hypnotiske kræfter, hedrørende fra de adepter, som forstod indvielset, blev hans ånd eller jeg frigjort fra det fysiske legeme for en tid, og i den åndelige verden blev han indviet i visse af universets hemmeligheder. Hvis han derefter var i stand til at vende tilbage til sit fysiske legeme med fuld bevidsthed og erindring om det, han havde oplevet, blev han betragtet som en indviet, og der blev overdraget ham et værv som en konge eller leder af den opvoksende menneske slægt. Og Martinus fortsætter så i erindringerne netop med at forklare eller fortælle om en vision, han havde. Jeg går lige færdig her med indvielserne, for her kan vi se sådan et tværsnit af pyramiden. Og det er så noget med, at de har måttet de her gange, de er sådan 1 meter gange 1 meter, og jeg viser billedet af det lige om lidt. Og der har de her adepter måttet klatre op i bælmørke. Og der har været nogle faldgrupper på vej osv. Så det har ikke været, det har virkelig været altså hårrejsende. Det har kun været folk, der har virkelig haft en stærk psyke at kunne komme igennem de her strabasser i mørket i pyramiden. Det er spooky nok at ligesom at gå der rundt med lys, må jeg sige. Og så skulle de herop, kravle herop, og så ind i dronningekammeret åbenbart. Og så bliver de så ført op i det store galleri og op i kongekammeret, som er her. Jeg skulle lige at sige, at man har lige faktisk fundet ved nanoteknologi, hvor man har sådan set røntgenfotograferet pyramiden, man har fundet en stort kammer her. Det siger jeg nu, fordi det kan være, at jeg glemmer det. Så der er noget med, og Martinus har også sagt, at man kommer til at finde nogle ting, og der er garanteret nogle skjulte ting. Men sådan ser det ud altså i de her gange, og de er ikke meget mere end en meter gange meter, kan man se. Der kan vi se ind til dronningekammeret, og her trapperne op til kongekammeret, galleriet. Her har vi billedet fra dronningekammeret,
Og her har vi billedet af det store galleri. Og her er der sådan en lille gang ind til, der skal man også kravle ind i kongekammeret. Og det er så her med sarkofagen. Og det er jo, altså, jeg har ikke forstand på matematik, men det er jo et matematisk vidunder af de helt store dimensioner. Proportionerne i kammeret. Første gang jeg var der i 87, der var jeg så heldig, der var ikke så mange turister. Så jeg sad faktisk bagved sarkofagen her og mediterede en halv time, uden at blive forstyrret. Jeg fik nu ikke den store oplevelse, men det var der nogle gode energier der alligevel, må jeg sige. Men det er altså i den her sarkofag, som de her adepter bliver lagt i, og så bliver de efter sigen, efter hvad Martinus har sagt, og teosoferne er også enige i det her ting, og der findes en del savn om de her indvielsesprocesser, og så bliver de suggereret ud af deres krop og ført ind i den åndelige verden. Og der skulle de altså møde mørke og sig selv og alt det her. Så det var ikke for svage sjæle, ligesom den her proces, både at kravle op i mørket igennem alle pyramiderne, men så også blive ligesom, konfronteret med sine egne mørke sider og mørke sider i den åndelige verden, og så komme tilbage og ligesom at beholde en sund psyke bagefter. Det ikke er helt kleine ud, så at sige. Martinus var der jo i 1961, sammen med Sam Singlersen og Peter Sacco, hvor de havde, jeg mener det kun havde 3-4 dage, hvor han boede lige ved siden af pyramiden. Der har jeg også boet. Det er jo dejligt. Det er det ældste kolonihoteller i Egypten. 300-400 meter fra pyramiden faktisk, Mena House. Og der fortæller han faktisk om en vision, han havde, hvor ligesom, væggen ud til, som vendte ud til pyramiden, blev opløst, og han så, hvordan pyramiderne så ud oprindeligt, som med sådan en hvid facade og frodige egne og alt det her. Og det er klart, at vegetationen har jo skiftet, det har man så fundet ud af geologisk vej efterhånden, at de sidste 100.000 år har vegetationen virkelig skiftet fra ørken til frodige og til ørken, altså flere gange i virkeligheden. Det nyeste, de snakker om, det er en cyklus på 20.000 år, men der er også andre teorier om det. Og der står han så sammen med gutterne ved sarkofagen. Og så alt det her, nu når jeg ikke kommer ind på teknikken så meget, men alt det her så sker ud, det her hårdeste granit i verden, altså med håndkraft, altså det kan ikke lade sig gøre. Der er så mange ting med teknik i Egypten, som ikke kan lade sig gøre, uden at de har haft et eller andet teknik. Nogle power tools eller et eller andet. Og nu fandt jeg et billede, som måske illustrerer lidt Martinus' vision, altså de her pyramider med, og man har jo fundet ligesom, der var jo det her hvide kalksten, der var et jordskælv i 1300-tallet, sådan at de her cobblestones, eller de her ydersten, de faktisk ramlede ned af pyramiden. Og derefter tog Kairos indbyggere, tog mange af de her sten og brugte det til at bygge byen op. Så der er nogle enkelte tilbage, så man kan se, hvordan det har været. Og så sandsynligvis altså en meget flot topsten. Nu vil jeg snakke noget, som jeg overhovedet ikke har forstand på, så I må bære over med mig. Og det er jo pyramidernes symbolik, matematiske principper og teknik. Det er klart, altså Martinus har jo antydet det her, at det er jo sådan en besked til menneskeheden, at han har skrevet, at alle vores matematiske principper og viden og sådan, det er jo faktisk nedlagt i pyramidernes struktur. For det første kan man sige selvfølgelig, det er jo symbolet for det tre evige væsen, altså symbolet på evigheden og det tre enige levende væsen. Så allerede har vi meget der. Så er der altså nogle forskellige ting. Der er nogen, der fremhæver for eksempel, at pyramiderne er bygget midt i jordens landmasser. Jeg ved ikke, hvor meget man skal lægge i det, eller om det betyder så meget. Men det, som er helt sikkert, uden at gå for meget ind i det, og der kan vi genkende tre matematiske principper, og der er vitterligt folk, som har brugt hele livet på at regne ud og gøre ved at finde de her matematiske principper i pyramiderne og deres forhold til hinanden og alt det her. Men vi har i hvert fald tallet pi, som forekommer ret meget, og dem af jer, som kender matematik, så er det
defineret som forholdet mellem cirklens omkreds og dens diameter. Og vi har også phi, altså det gyldne snit, repræsenteret. Nogen kender det fra Fibonacci-talrækken, altså, skal jeg se herop, det er den der, og så selvfølgelig den pythagoriske læresægt med trekanten. Og det var så meget, jeg vil sige om det. Desværre, man kan holde et helt foredrag om hvordan matematikken i pyramiden er. Man kan sige så meget, at med hensyn til præcision med nord og syd, så er den ufattelig præcis. Det er kun 3/60 del ud af en grad, som de ikke vender præcis nord. Og jeg har lavet mig fortælle, at selv ingeniører i dag ville have svært ved at placere så stort bygningsværk så præcist. Det er en altså ufattelig bedrift i virkeligheden at placere sådan et stort bygningsværk så præcist. Udover det, så har man jo fundet nogle tal, og vi finder, at der er nogle tal, som går igennem i hele verdens mytologier. Og det viser sig, både indisk og nordisk mytologi og alt det her, og det viser sig, at alle de her tal, mange af de her store kosmiske tal, de har faktisk noget med præcision at gøre. Mange af dem er gangbare med 72 for eksempel, som er det antal år, som det tager en grad for stjernehimmelen at gå med i præcisionen. Og hvis man ganger tallet op, eller hvad hedder det, det der 72 med 600, så kommer man frem til det her tal 43.200, andre steder er det 430.000. Og 2.000. Men det er så tal, som er direkte gangbart af det her 72. Og det tal finder man rigtig mange steder, også i den indiske mytologi. Altså der er det så 4.300.000, altså med hele kosmos alder og alt det her. Men de her tal, de går også virkelig meget igen. Det viser sig, at pyramidens størrelse passer perfekt, hvis man ganger den op med det tal der, både højde og omkreds. Så passer den perfekt ind i jordklodens ligesom kugle. Så den afspejler jordkloden perfekt. Og så findes der tusindvis af de her matematiske, hvor folk har leget med alt muligt mærkeligt med matematik. Noget andet interessant er de materialer, som pyramiden er blevet brugt til at bygge pyramiden. Der er nogen her på det sidste, som er begyndt at snakke meget om, at materialerne ligner faktisk det, man ville bruge til at lave et kæmpestort batteri. Både altså, den specielle fine sandsten, som var dækningsstenene herude, som virker faktisk på grund af deres kemiske sammensætning som en isolator. Og så var der noget med, at der var noget vand, der gik rundt her under, som var med til at ligesom lave den her strøm. Og Martinus så faktisk, når han fløj tilbage fra Japan, så han sådan en blålig flamme op af pyramiden. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Men der er altså nogen, som virkelig altså, begynder at se pyramiden som et kæmpestort kraftværk. Og jeg ved ikke, om det er for meget fantasi, men i hvert fald sådan materialemæssigt, så giver det faktisk god mening. Vi har jo et eksempel på sådan et. Nå, nu vil den slet ikke. Prøver manuelt. Vi har det her gamle eksempel, nu kan jeg ikke huske, om det er 50 år siden eller 100 år siden, man fandt det her batteri i Bagdad. Det såkaldte Bagdad-batteri, hvor man har fundet nogle flere. Så det viser bare, at de har haft ligesom teknikken til at kunne lave elektricitet. Og nå, den vil ikke være, så leger jeg lidt med den her. Og hvis vi kigger til templet i Dendra, som er altså virkelig besøg værd, der var vi nede at besøge. Og det ser ud til, at det er et nyere tempel, som er bygget på et rigtig, rigtig gammelt tempel. Fordi her kravler man ned i en kælder, og så kommer man ned til meget spændende glyfer her og symboler. Og så vidt jeg kan se, så den er gået helt kold, den her. Så vidt jeg kan se, så nej, den vil heller ikke blade frem og tilbage og ikke vise kursør. Men det er fint, Jonas, jeg klarer mig. Hvad siger du?
Ja, der er ikke noget. Der er ikke noget der, der er ikke noget stress. En pegepen måske? Nej, det er fint. Vi er fint, vi klarer os. Er det kun mig? Ja, der er lidt, ja. Men det minder meget om, altså slangen kunne symbolisere elektricitet, og den her kubel minder meget om en pære, sådan set. Og den måde, den er connectet til et batteri her, og jetsøjlen her, og plus og minus polerne. Det var da lang tid siden, jeg har læst hieroglyffer, men nebo-tegnet her, det betyder guld, og med armen, så betyder det faktisk model. Så det er en model af en lysekrone eller et eller andet pære. Det kunne jeg ikke tyde det her. Det var lidt svært at tyde. Men den her figur har jeg aldrig nogensinde set nogen steder i Egypten eller i bøger. Det er en meget mærkelig figur. Det ser næsten ud som den her beskyttelsesdragt, som er af jord, som har forbindelse med jorden, måske som en sikring og en klædning. Og her de her to knive, altså det er virkelig pas på her. Det her er farligt. Altså, jeg tror måske, jeg kan skimte to verber her, altså, som har noget med at slagte. Og det verbum kommer så her igen. Og så er der et verbum, eller navnord muligvis, som betyder at dø. Så det er virkelig altså pas på her. Det er noget, der er farligt. Det er noget, man ikke skal røre ved. Og der er ved siden, og der er også sådan et dobbelt lyse. Men for mig at se, er det altså... Og der er så noget med pyramiderne og de her templer, der findes der faktisk ikke sod, som man brugte i mange af oldtidens templer, som man brændte jo til. Så der er noget, der tyder på, også i gamle overleveringer, at de faktisk har lyst op de her templer med elektricitet. Men det er ikke noget, vi kan bevise direkte. Der har vi jetsøjlen, som de tilbad. Det er så blevet til Osiris rygsøjle. Men for mig ligner det noget med elektricitet. Så har jeg taget et par billeder bare til at vise, ligesom Dendera-templet, hvor fantastisk stort det er. Og det er altså den nyere del af det. Det er måske, siger historikerne, måske i romersk tid, altså det er måske lidt over 2.000 år gammel, men det er stadig utrolig flot. Altså. 20-30 meter højt op, og de her søjler, det er altså vanvittigt flot. Så har man fundet her under gulvet, man har pillet gulvet op, og fundet nogle gamle søjler op. Og det bekræfter jo den her påstand, at det er faktisk bygget på et gammelt tempel, som har været der i forvejen. Også den her kælder med de her mærkelige hieroglyffer og billeder, at det er faktisk har tilhørt det her gamle tempel. Og der har vi så zodiaken igen, og den er faktisk på anden sal i det her tempel, hvor man kan, originalen er i Louvre i Paris, men man kan lægge sig ned på gulvet og sådan at kigge op på den. Det er så ikke original, men den er lavet som en afstøbning, så vidt jeg kunne se. Nå, nu er jeg kommet til et afsnit, som jeg har kaldt, Når stenene taler. Og Martinus har så antydet, at man kommer til at finde noget i pyramiden, som har direkte tilknytning til hans mission, og at han har været med til at bygge dem. Det er jo ikke noget, man kan bekræfte. Det er noget, han har sagt til nogle nære medarbejdere. Han har været en af de her kosmisk bevidste væsener, som kom og satte gang i den her udvikling. Vi har et citat fra Bibelen. Jeg siger eder, at hvis disse tige, skulle stenene råbe. Og der er nogen, der lægger det ud som, at pyramiderne nok skal komme med budskabet, hvis sandheden bliver fortiet ihjel. Og så har vi Al-Makrisi, som jeg nævnte lidt før, en middelalderlig arabisk historiker, som har fra gamle kilder, at der er bøger af Enoch eller Tehudi, som er gemt i pyramiden for fremtidens mennesker. Og det er det også, som Martinus har antydet, at man kommer til at finde noget som sådan en hilsen, og også noget måske, som kan bekræfte hans egen mission. Måske nogle symboler. Altså efter gamle savn, så skulle det findes altså virkelig, virkelig mange bøger og håndskrifter af Thoth eller Enoch. Så det må vise sig, at det bliver spændende, om der bliver fundet. Og vi har Bildenstein Nostradamus, som kæder prinsen af Danmark sammen med den her pyramide. Og betydningen, og nu begynder jeg at løbe lidt tør for tid, så betydningen af det her stykke, ifølge Bildenstein, det er Nostradamus og pyramiden, verdens to største mysterier,
vil give den danske fyrste oprejsning for den hån, man tilføjer hans eftermæle. Og nu var jeg lidt før ind på symbolerne, altså ifølge Martinus, så er sfinksen jo i virkeligheden et symbol på det her vordende nye menneske. Det er dyret, det er mennesket, som er ved at blive født ud af dyret. Så det er dyrekrop og menneskehoved. Så det er jo et meget kosmisk symbol på hele den her udvikling ud af dyreriget, som vi er i gang med. Der er nogle gamle kilder, som fortæller om, at sfinksen faktisk har været oksekrop, løvefødder og ørnevinger, tror jeg nok, og så menneskehoved. Men sådan så sfinksen er nu, den er jo blevet repareret masservis af gange gennem tusindvis år, så det kan man i hvert fald ikke se mere. Og så findes der masser inden for det okulte, findes der mange tegninger, som man ved ikke helt. Det kan man se for eksempel indgangen til, der er nogle gamle savn om, at der findes en indgang nedenunder sfinksen. Og inden for de okulte kredse, så har man lavet sådan en tegning. Jeg kan ikke finde ud af, hvor gammel den her tegning er. Men der kan man altså se, at man har haft forestillinger om, eller måske konkrete kilder, at man kunne gå ned i et underjordisk tempel her. Og så var der altså en gang, som førte hele vejen til pyramiden. Vi kan se sfinksen her ovenover. Men det vi ved, det er jo, at vi ser Savi Havas her, som har været over styret, altså de er antikviteterne i Egypten. Og der kan vi se ham kravle ud af et hul på siden af sfinksen. Første gang jeg var der i 87, det her var for eksempel ikke der, så de har lavet et eller andet hul, og så dækket det til igen. Oven på sfinksen er der et hul her, og oven på sfinksens hoved er der et hul. Der kigger den gode Havas ned i hullet. Det er så oven på sfinksen. Og der kan man kigge ned i det her hul, som er oven på sfinksen. Og det, altså det har været sådan, det ser ud til, at det er meget stor fordækning. Altså Havas, han er jo sådan meget, han vil ikke, at de her ting kommer ud. Så det er som om, de prøver at dække på, at der findes noget, at der er nogle gange, og der er nogle tunneler og sådan, som er ganske spændende for mange mennesker. Så for nylig, nogle år siden, der fandt man faktisk det, man kalder Osiris grav, som er underjordisk kammer 30 meter ned, som ligger direkte imellem sfinksen og pyramiden. Og det ser sådan ud her. Der kommer man op, og så går man ned her i sådan en tunnel, og så er der et gravkammer til 7 grave. Der var kun 2 sarkofager, der blev fundet. Helt nederst nede, der var der en sø, og under vand, der var der den her sarkofag. Og det er faktisk noget, som Herodot beretter om, at nu skal jeg lige have lidt vand. At han fik forvist sådan et ting her underjordisk med vand. En grav. Så det er meget spændende, at man faktisk har fundet noget, som kan bekræfte hans udsagn. Der har man lavet sådan en model af den her. Men de vil jo ikke fortælle, hvad de fandt inde i sarkofagen. Om de har fundet noget, det ved jeg ikke. Men det er også meget mystisk, og man fortier alt, hvad man ligesom finder. Og der er meget striks adgang til alle de her ting. Det er så et billede ned fra den her grotte. Ikke? Så er der en amerikansk forsøger, jeg tror hun er arkeolog, som, nu ser vi lige billedet først. Hun har scannet med hjælp af satellitter ned i deltaet, hvor hun har fundet sådan en kæmpe, kæmpe underjordisk by med templer i mange niveauer. Og det er faktisk noget, Herodot fortæller om. Han har været derude og besøget det sted og fortæller om, hvor fantastisk det er. Det er flere hundrede rum i flere forskellige lag nede i jorden. Han fik godt nok kun vist det øverste lag, men blev fortalt af det, og så findes flere lag dernede. Så det er jo en kæmpe, kæmpe, altså det, hvor det kommer vi til at opdage og se på et eller andet tidspunkt, templer og inskriptioner og alt muligt mærkeligt dernede. Nu skal jeg snakke lidt om
de her to begivenheder, Moses og Kristus begivenheden. Og jeg har ikke tid til at gå for meget ind i det her andet end omkring Moses begivenheden. Der selvfølgelig har vi både Zarathustra i persisk religion og så Orpheus. De er sådan er kernen i den her gamle hedenske impuls. Og Moses begivenheden, det er jo noget meget spændende. Der er en dansk forfatter og forsker, Ove von Speight. Jeg har læst kassevis af Mosebøger og om de her ting. Og han har skrevet sådan et værk i 5 bind. Og det er faktisk noget af det mest sobre, jeg har læst om Moses. Han går igennem alle de gamle rabianske kilder, astronomiske kilder fra oldtiden, og finder faktisk frem til Moses, og finder ud af, at han var efter astronomiske tabeller osv., som hebræerne har efterladt overlevet, og han er født i 1537, og muligvis, og efter alt at dømme, altså Moses, Ramoses, Moses der betyder bare født af eller søn af, det er jo et Tutmoses, eller Ramoses, det betyder bare søn af Ra, søn af solguden. Så han har forkortet sit navn. Så efter alt at dømme, så har han været ægyptisk prins, som på grund af stridigheder er blevet ligesom fordrevet fra landet, måske fordi han dræbte en mand, det ved vi ikke. Moses er jo altid blevet placeret sammen med Ramses. Først blev Ramses placeret omkring 1300-tallet, tror jeg. Og Moses, ja, de må hænge sammen. Så fandt man ud af, at Ramses var forkert placeret og flyttede ham til 1200-tallet, og så flyttede man bare Moses med, uden at have nogen som helst historiske kilder for det. Men Moses, han er så noget ældre, og Speight, Ove von Speight, han viser altså, hvordan man kender de her konge, barns ritual fra flere forskellige steder på jordkloden, blandt andet Mesopotamien og så Sargon, hvor man lægger et kongebarn ude i en kurv og sætter det ude i en flod, og så kommer det altså ligesom fra guderne, og så skal man gå ud og tage imod det her barn. Så efter alt at dømme, så har det været et kongebarns ritual, en prins, der er blevet født, og som er så blevet taget imod. Så Moses har efter alt at dømme været søn af Hatshepsut. Meget sandsynligt. Jeg er jo ikke sådan 100% sikker, men det er meget sandsynligt. Og Martinus har et citat altså om Moses her, hvor han siger, i vores egen kulturhistorie, her i den vestlige kulturkreds, ser vi, hvorledes det offer naturmenneskets primitive offerreligion hæver sig et folk, der ved sin leder Moses får skabt et bestemt grundlag for sit gudsforhold ved hjælp af loven. De tre, jeg nævnte, Zarathustra, Orpheus og Moses, de kommer nemlig med en lov, som sætter det dræbende princip i system og begrænser det med de her lovreligioner. Moseloven var det første skridt på vej til trygheden, selvom den set med vores øjne var både stiv og mekanisk i sin virkemåde. I sin strengeste og mest oprindelige form er loven typisk som ramme om det religiøse liv, som man urokkeligt stoler på at vil hjælpe sine egne og på grum måde vil tilintetgøre de ugudelige. Her gælder krigerfolkets religion øje for øje og tand for tand. Der er ingen diskussion og kun ringe overvejelse, for Gud kender kun sit eget enten eller. Martinus fortæller jo om, at Moses han var sådan en delvis indviet. Han var ikke helt indviet, han var jo ikke altså, alkærlig, slet ikke, men psykisk indviet. Og det, som sker omkring Moses, det er jo faktisk både det her med monoteismen. Vi kender selvfølgelig begrebet om monoteisme, altså helt tilbage i Egyptens historie, der har vi jo haft solen eller Ra som symbol på den her ene evige guddom, som udstråler til alle. Så man har jo kendt til det inden for præsteskabet. Men han er sådan den første, der sætter det for alvor på dagsordenen, det her med monoteismen. Og så det her med, at han formulerer kærlighedsloven, som senere, som Jesus kommer så ligesom og genformulerer og sætter på spidsen. Så allerede i den her grusomhed og den her mørke verden, der bliver kærlighedsloven formuleret. Du må ikke hævne dig på dine landsmænd eller bære nag til dem, du skal elske din næste som dig selv. Jeg er Herren. Hør Israel, Herren vor Gud, Herren er en. Derfor skal du elske Herren din Gud og hele dit hjerte og hele din sjæl og hele din styrke.
Det er klart at komme med sådan et kærlighedsbudskab i de mørke blandt de primitive mennesker. Det blev jo nødt til at blive hævdet på en lidt hård måde, fordi det var nogle hårde bananer, de typer, der levede der. Jeg tager lige Akhenaton med, fordi der var mange, som mener, ligesom Moses var inspireret af Akhenaton, som var sådan en reformator af den egyptiske religion og flyttede byen fra Theben eller Karnak og lavede sin egen by ude i ørken og hævdede ligesom den her monoteistiske religion igen, Aton, solskiven. Men han kommer altså efter Moses, efter alt at dømme. Og så har vi jo Kristusbegivenheden, som er jo en af de allerstørste begivenheder i verdenshistorien, hvor vi har de humanistiske verdensreligioner. Vi har selvfølgelig optakten hos Esaias, Pythagoras, store figurer, og så Buddha og Kristus og Mohammed. Vi har også Lao Tse, Taoismen, Konfucius, hele den græske filosofi og demokrati. Men er de her tre store, Buddha, Kristus og Mohammed, som har ligesom fået den store rolle i at bære den her og ligesom manifestere den her nye verdensimpuls, som højner menneskenes moral og inspirerer dem til at opføre sig bedre, der var det faktisk Kristus, som fik den største rolle at vise kærligheden i den største praktiske væremåde. At være modellen for det kommende menneske, for os alle sammen. Hvilken vej vi alle sammen bliver nødt til at gå til at kunne blive mennesker. Og der er jo, det er jo meget spændende med den her Kristusbegivenhed, fordi det viser sig, at der er jo masser af arvegods fra det gamle Egypten. Både er der paralleller med Horus og Osiris-myten. Altså Osiris er jo, der ved det Horus, altså bliver jo født efter hans far er død, så han er så næsten jomfrufødt. Men der er mange af de her gamle skikkelser, kristner, Sol Evictus, som var en østerlandsk gud, som romerne optog, Mitra og så videre, de bliver alle sammen sat ind i sådan et gammelt astronomisk skema, som har noget med solen og solens fødsel, der er lysets fødsel på jordkloden. Og det er jo netop sådan, at solen den kommer jo længst syd omkring den 22. december, og så ser den ud til at stoppe i 3 dage, og så begynder den at bevæge sig i nord igen den 25. december. Så der bliver den ligesom født igen. Og det er et skema, som de her lysets bærer, altså de er blevet sat ind i det her skema, uanset om de nu er født i maj eller juni eller juli, altså de bliver sat ind i det her gamle astronomiske skema, som de her lysbærer, de nu har været. Og det er ikke informationer, som man kan verificere 100%. Der er jo mange af de her alternative sider, som er sådan, har en meget løs omgang med kilder. Men det ser ud til, at Horus passer meget godt ind i det her, altså at han er født i 25. december, og muligvis i en grotte. Der er mange, mange forskellige myter om Horus, for eksempel. Og stjerne i øst, og tre vise mand, og alt det her. Det har jeg fortalt, det behøver jeg ikke at vise. Skal vi se. Og kristendommen, det centrale i kristendommen, det er jo netop det her, det er næste kærlighedsbudskab, som blandt andet formuleres i Matthæus. Du skal elske Herren, din Gud, af hele dit hjerte, af hele din sjæl, og af hele dit sind. Dette er det største og første bud. Der er et andet, som er dette ligt. Du skal elske din næste som dig selv. På disse to bud hviler hele loven og profeterne. Og i det her udsagn, der ligger der faktisk meget visdom ifølge Martinus. Fordi hvem er vores næste? Det er jo alle. Det er vores mikrokosmos, det er dyrene, det er planterne, det er alle mennesker. Og hvem er de? Det er jo en del af Gud. Alt er Gud. Så der ligger virkelig meget visdom i det her, selvom de her sætninger, selvom man måske ikke helt har forstået det. Og Kristus giver jo ifølge Martinus hovedprincipperne for den her nye kommende verdenskultur, hvor han siger, at du skal ikke blot tilgive 7 gange, men indtil 70-20 gange, 7 gange skal du tilgive. Man skal elske sine fjender, velsigne dem, der forbander en, og gøre godt imod dem, der hader en, osv. Og hvad siger han ikke i bjergprædikenen? Alle vegne, siger Kristus, er det, du vil have, at din næste skal gøre imod dig, det må du gøre imod denne. Så det der med det gamle angrebs
Vores forsvarssystem eller princip, det ændrer jo, det sker jo, det er en radikal begivenhed, altså med næstekærlighedsbudskabet og det her med tilgivelse. Man skal tilgive alle mennesker alt, og ikke ligesom begynde at forsvare sig eller angribe. Så i selve jordklodens mentalitet, så det er jo faktisk et kosmisk glimt, som jordklodevæsenet får. Og selve begivenheden, jeg tror, jeg har korsfæstelsen med, ja. Det er jo en kæmpe, kæmpe begivenhed. Altså, der var åndelige væsener til stede, og dem, der var lidt psykisk begavet, de kunne se, at folk kom ud af graven og sådan noget. Men det var virkelig de her kosmiske væsener, som var til stede. Templet rystedes, og forhænget revnede, og det var en kæmpe kosmisk begivenhed. Korsfæstelsen på Golgata, der var således ikke nogen lille begivenhed, den var intet mindre end en kosmisk verdensbegivenhed. Med sin alkærlighedsånd og sin primære bevidsthed gennem verdensgeløseren på korset, drejede Gud hele jordmenneskehedens millionårige kulturbasis fra angrebsprincippet og forsvarsprincippet til tilgivelsesprincippet. Og Kristus missionen i dag ifølge Martinus, den skal således denne gang ikke være baseret på en fysisk Kristus personlighed med autoritet og mirakler. Personen er denne gang anonym. Kun Kristus bevidstheden i en form af kosmisk videnskab bliver det primære i Kristus missionens fornyelse og fuldkommengørelse. Det er bebudet eller opfattet som Kristi genkomst. Det er denne hellige sandhedens ånd, eller alkærlighedens videnskab, der som livets tredje testamente vil blive den nu begyndende nye verdensepokes fundament, livsfundament. Jeg tror, jeg har et sidste med her. Det var bare til at runde det hele af, fordi det jo giver sig selv, det er lidt svært at læse de gamle egyptiske tekster, altså der er jo kun en lille del af dem, der er blevet oversat. Men der findes jo de hermetiske skrifter, for eksempel, hvor der er en gammel profeti, som tilegnes Thoth eller Tehudi, at der vil komme en tid, det er en meget smuk profeti, som fortæller om den gamle tid, og hvor der vil komme ind i en materialistisk tid og glemmer Gud. Der vil komme en udrensning på jordkloden, der fjerner det onde, og vil igen lede menneskene på rette spor. Og jeg har et citat her fra Pyramidegåder af Erik Ernstvang og Thor Lund Mollerup, som blev udgivet i 2007. De fleste, som citat fra det her, profeti, de fleste mennesker lever og dør i overensstemmelse med den skæbne, som er fastlagt af guderne, der kredser i himlene, og de må nedsænkes i elementerne. De må altså blive født igen. Sådan læser jeg det. Og enhver fødsel inde i det levende kød, endå enhver vækst af en afgrøde fra et sædekorn, vil herefter blive tilintetgjort, men alt det, som foregår, vil blive fornyet af gudernes afmålte kurs. De guder, det kredser i himlene. Tak for opmærksomheden. Do-do-do.